Velkommen til William Boysen 2. Jeg har lavet en William Boysen 2 kanal også. Fordi at, ja, ligesom der er mange andre, der også har en anden kanal til andre slags videoer. Så på William Boysen 2, der er der videoer hver onsdag, fredag og lørdag. I dag er det fredag. Langfredag faktisk. Så i dag der skal vi se, hvor højt en minifodbold den kan hoppe. Og den er altså meget høj, så ja. Så det skal vi se i dag. Så nu lægger jeg kameraet ned, og så kan vi prøve. Det var vildt højt faktisk. Wow, det var virkelig højt alle sammen. Virkelig højt. Det var højt. Jeg var ude at cykle i går, ikke? Og mine pedaler, de med skruer. Og jeg kom til at tage mit skinneben ind på. Ind på os. Ja, prøv at se altså. Det var virkelig højt alle sammen. Jeg skal gå sådan her. Tag den lige ned. Det var højt. Kom så, ind på mig. Den her kanal. Nå. Der er virkelig mange videoer på den her kanal. Jeg ved godt, du synes, at det ikke skal være. Men jeg skal nok lige få verified den her kanal her. Jeg ved godt, du siger, at den skal være høj, men der skulle altså også være en lav. Den kom så højt over det der. Så er jeg lige lidt for højt. Det var sygt højt det der. Nå alle sammen, de er meget fedt. Jeg ved ikke om vi kan teste af på vejen. Men det er meget fedt så. Men der kommer også en ny ændring på min hovedkanal. Skal jeg hen og se om jeg kan få den her kanal verified, også ligesom min normale kanal. Så jeg kan få lavet thumbnails. Og nu ved vi endelig, hvor højt sådan en bold den kan hoppe. Den kan hoppe totalt højt op. Men tak fordi I er så med. Det var bare det. Jeg keder mig hos Ernst. Ej, det gør jeg ikke. Cool dude. Så det er min nummer 2 kanal. Tak fordi I så med.